Altså tak, i dag så skal vi spille noget GTA Online. Ja, det er så fedt at spille GTA Online igen. Ja, det var godt, jeg døde der. En god start. God start. Ja, en meget god start. Som I kan se, jeg har nok, jeg har lidt penge. Oh my god. Jeg vil ikke have dig. Hvad kan der? Nå, det bliver så svært. Det bliver svært. Jeg tror, jeg er den, der er skadet. Nu er jeg, det er umuligt at klare ham, når jeg er så dårlig lige nu. Helt seriøst, hvor mange gange skal du lige irritere mig? Hvis du gør det en gang til, så tager en bazooka og skyder dig ned. What? Lol. Okay, jeg troede lige, det kun var ham, der var inde. Ja, og det er jo på PlayStation 4. Den måde, at jeg, på, at jeg kan filme jo. Jeg skulle nok. Jeg synes, min mand er fed nok. Altså, så er nok. Mine. Nej, der kom lige en bil, som jeg godt ville have haft. Nå. Så må jeg stjæle den her bil og sælge den. Oh my god! Jeg har sådan lige. Wow. Oh my god. Jeg gider helst ikke have den, at bliver skadet, men så skal jeg betale penge for sælge den. Jeg gider helst ikke betale penge for kontant, for at jeg var færdig. Så. Ja. Ja. Hvis nogle gange, der kommer ind op til at høre noget. Det var forkert, jeg ville lige få køre over til skyderbutikken, hvis du var for. Here for the magic touch. Jeg skal have den selv, jo. Selv. Bum. Så har jeg lige fået nogle par penge her, og så skal jeg bare lige putte den ind på kontoen. Er det den? Nej, det er ikke den. Jeg må hellere skynde mig at putte den på kontoen, når der kommer helt sikkert nogen, der vil dræbe mig om lidt. Jeg har jo ikke så gode skyder. Jeg havde bare lige næsten brugt alle mine penge på at tage den på den der skyder. Der er lidt bedre biler. Det er jeg så seje. Hvad sker der? Jeg kan ikke. Ah, typisk! Så er det der, hvor det er, så kan jeg ikke. Det skyder bare. Rigt mig. Holy fuck! Hey, er der nogle danskere? Er der nogle danskere?
Hallo, er der nogle danskere? What brings you in today? Oh. All patched up. Nej, jeg vil hellere sælge den. Så jeg kan bare ikke sælge den. Nå. Er du dansker? Hallo, er du dansker? Lidt svært at få at vide, om han er dansker. Når det er, han ikke fortæller noget. Nå. Det var da så lige for fedt, sådan, at finde en dansker herinde. Det var så fedt. Ja, vi må bare finde nogle danskere på et andet tidspunkt. Ja. Hvis der er nogle danskere. Er der nogle danskere her nu, så... Hvis der er nogle danskere her nu, så bare fortæl. Men jeg kan godt... jeg kan godt lige når jeg... Når der er nogle danskere. Men... Found it in the way. Hey, die! Oh my god. Jeg håber ikke han der med en har nogle snykoder. Men så er jeg så meget død. Åh, han er faktisk meget hurtig. Hvad for en bil har han? Hvad er det? Nå, det var det. Hvad? Jeg kommer helt til... Nej, han er der. Det er også fint nok, bare jeg ikke dør. Ja, lige nu vil jeg faktisk godt lige dø. Eller jeg har en idé til, hvordan jeg kan dø. Gider han der at slås med mig? Nej, det gider han ikke. Hvordan skal jeg den her måde? Jeg vil dø nu. Det må måske jeg op til skyderne frem. Wow, jeg har lidt liv. Og det er godt, at jeg har lidt liv. Jeg tror næste gang, at... Sådan der. Sådan der, så døde jeg. Goodie. Mm.
jeg så godt få lov. Oh my god. Jeg tror lige, jeg skal få en spiller til at nakke mig. Uha. Er der en eller anden, der kan nakke mig? Mona, jeg kan ikke... Jeg håber, I kan høre mig. Oh my god. Hey dude. Hey dude. Er der ikke en anden spiller, der kan nakke mig? Helt løst. Nå, jeg har en idé. Hvis jeg kan få ham der til at slå mig, så dør jeg over så. Nå jo, det skal jo være en spiller, der nakker mig. Det bliver lidt svært at dø. Og så gør det der. Nu går han ud. Og hvis han vil nok mig, så bliver jeg glad. Ja. Det er nok meget underligt. Det er det også. Og bare i dø, det lyder. Det er det verdens værkeligste, jeg nu og vil gøre. Kan nu tage den her bil og så smutte hen til ham, og så det kunne være meget fedt. Jeg håber ikke lige, han er langt væk fra mig. Kan jeg gå ind i hans bil? Ah, sjovt. Okay, lige nu er jeg faktisk meget lige klar. Og bare flykke på. Kan jeg hoppe ud i det der? Et stun. Hvordan skal jeg kunne dø? Kan vi finde en spiller, som der elsker at dræbe? Eller skal vi gå ud og så bare og ind igen? Det vil tage 1000 år jo. Hvordan vil jeg...
Hvordan vil jeg kunne dø af en spiller? Gør det ikke. Hvor vi skal sådan op. Andale. De donde eres, Holmes? Where you from, este? You're fucking dead! Oh my god, hvordan skal jeg kunne være det? Oh my god! Hvordan skal jeg kunne... Et eller andet med det der. Mad. Jeg kunne meget gerne. Jeg kunne meget godt tænke mig sådan. At finde mig et hjem. Og så købe det på et tidspunkt. Et hus, som der kunne være meget fedt at bo i. Jeg kan godt lige få den op først. Og så kunne jeg godt lige tænke mig at finde et hus. Jeg kunne lige se, om... Nej, det kunne jeg ikke. Hvad er det, der koster mindst? Jeg vil bare godt tænke mig sådan at have et hus. Men vi skal... Ned... Jeg spiller. Vil du godt takke mig? Det. Nej, jeg tror, det var en af mine teams, som er døde. Jeg kunne meget gerne tænke mig at lige dø til ham der. Går han over til mig? Han går over til mig. Skal lidt med stamina. Og så... Hvorfor mister jeg så hurtigt stamina? Det vil jeg helst godt... Nej! Please! Vil du ikke bare lige dræbe mig? Oh my god. Kan jeg godt nå at dø til ham der?
On n'est pas égal. Nakma. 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 Aïe! C'est Nakma, bist du will? Nakma. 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 Please, wird ein paar Nakma. Oh, er holt nun da wieder Nakma. What? No. Oh. Er mag kein Hedo Nakma. Ja, haben da Henke Nakma. Die Quäker, bist du bin, Nakma. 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 Nakma, Nakma. Ja, Nakma. Nakma. Helt seriöst. Hey, Nakma. Nakma. Nak me. Nak me. Nak me. Nak me. Er hat keine Ahnung, dass wir Nakma. Okay, gut. Puha, det er godt nok svært at dø. Og jeg vil bare sige tak fordi I så med. Jeg håber I nyt videoen. Husk at like, subscribe og kommentere. Vi ses. Hej, hej.